Det her, det var Muse og nummeret, som hedder Invincible. Og så kan jeg altså ikke trække den længere. Jeg har lovet jer en verdenspremiere, og det skal I få, fordi på mandag, der udkommer der et stykke musik fra et helt nyt dansk band, som kalder sig Epoke. Og til det formål, der har jeg allieret mig med Martin. Velkommen til John Splendor, Martin. Jo, mange tak, John. Godmorgen. Godmorgen. Og nu vil jeg jo gerne lige høre lidt om, hvem er Epoke egentlig? Yes. Jamen, Epoke, vi er et band bestående af 5 personer. Der er mig på vokal, Carsten på guitar, Kasper på bas, Johannes keys og guitar og Nick på trommer. Mm. Og vi fandt sammen her for cirka 1,5 års tid siden. De første 4 af os, hvor vi egentlig startede et coverband, for ligesom at komme i gang med at spille igen efter flere års pause. Folk havde fået børn, og nu kunne vi komme ud og lege lidt igen, kan man sige. Så vi startede med noget cover, men så fandt vi egentlig ud af, at det brændte lidt i fingrene for at lave noget af vores eget musik. Mm-hmm. Ja. Og der havde vi havde så en trommeslager på daværende tidspunkt, som egentlig kun ville spille covermusik, så vi besluttede egentlig at gå vores egen vej, og så fandt vi så Nick på trommer, april sidste år, tror jeg det var. Ja. Og så begyndte vi egentlig herefter at skrive vores egen musik. Mm-hmm. Og vi har så nogle forskellige inspirationskilder, så det er også noget af det, jeg synes, der gjorde det rigtig fedt. Jeg kommer lidt mere fra noget, måske lidt mere poppet, hvor nogle af de andre måske kommer fra noget lidt mere rocket, og så ligesom prøve at finde en mellemvej, hvor vi kunne skabe noget, der sammen ligesom afspejlede alle vores inspirationskilder, og hvad vi godt kan lide. Ja, altså nu er det jo ikke nogen hemmelighed, at der var en årsag til, at jeg netop har spillet Kashmir og Muse, fordi det skulle jo ifølge jeres hjemmeside være nogle af jeres inspirationskilder. Ja, præcis. Så det tænker jeg, det her, det kan jo kun gå hen og blive godt. Nu har jeg jo smuglyttet lidt på jeres musik. Ja. Hvad er egentlig jeres planer sådan fremover? Jamen, vores planer fremover, vi brugte det meste af sidste år på egentlig at skrive sange og prøve ligesom at finde ud af, hvilken vej skulle vi gå, og hvordan kunne vi få det her projekt til at lykkes, for at det var noget, vi alle sammen kunne lide, hvor man ligesom kunne høre alle vores inspirationskilder. Så lige nu har vi 7 sange færdigt skrevet, som vi så er ved at producere og indspille, og så er det egentlig en mening i løbet af i år, at vi egentlig skal have releaset de sange. Så nu starter vi med en single her på mandag, Stranger in the Crowd, og så kommer der så løbende i løbet af året nye singler ud. Ja. Og derudover så skal vi jo så også i gang med at komme ud og have en masse spillejobs af planen. Ja. Så det vi sidder på nu, det er egentlig at man får brugt en del tid på de sociale medier, og så egentlig på at gå ud og søge spillejobs rundt omkring. Så I har ikke noget spillejob sådan lige i baghånden endnu? Ikke i baghånden lige på nuværende tidspunkt, nej. Vi tænkte, vi ville lige vente, til vi lige havde releaset vores første single her, så vi også lige havde noget materiale, vi kunne dele, når vi skulle ud og søge de her jobs her. Mm-hmm. Ja, det er jo sådan set også meget fornuftigt. Hvis ikke man har noget at spille, så er der jo ikke rigtig nogen, der vil booke en. Præcis. Så er det i hvert fald meget, hvad man har i munden, og ikke hvad man viser, hvad man kan. Så vi venter lige på, at den lander på mandag, og så begynder vi egentlig intenst at begynde at søge spillejobs, så vi kan komme ud og vise verden, hvad vi kan. Ja. Altså, som jeg sagde, har jeg lyttet lidt til den, og jeg har en eller anden idé om, at det her, det skal nok gå hen og blive stort, men det må vores lyttere jo sådan set bestemme, havde jeg nær sagt. Yes, præcis. Men ja, det lyder jo rigtig, rigtig spændende, det her. Så må vi jo se, hvad vi kan få ud af det. Ja, og så kan jeg selvfølgelig også lige sige nu, når vi alligevel er på her, altså, at nu spiller vi jo verdenspremieren lige om lidt, som er Stranger in the Crowd. Ja. Og så vil jeg jo rigtig gerne have, at hvis folk de vil gå ind på de sociale medier og følge os, vi er jo både på Facebook og Instagram, hvor der også er link til pre-saves. Og hvis man er inde på Facebook eller Instagram, så kan man lige søge i søgefeltene efter Epoke Band, så skulle man gerne kunne finde vores sider. Og jeres hjemmeside hedder jo sådan set www.epoke.band. Præcis. Så det er livet og landevejen. Det skulle være til at huske. Så kan man finde jer der. Præcis. Godt. Jamen, Martin, mange tak, fordi du ville have lov til, eller du ville være med her, og utrolig mange tak for, at vi her i John Splendor og Radio Halsnæs kan få lov til at lave en verdenspremiere på jeres nye nummer. Mega fedt, John. Tak fordi jeg måtte være med. Det var så lidt. Martin, tak for det, og så vil jeg jo så have lov til at lave verdenspremieren på Stranger in a Crowd fra Epoke.
to feel you beside me, feel your life surround me. No one knows who I am. I love that no one knows who I am. I love to write in your story. I'm fantasizing about it, making everyone proud. I'm a stranger in a crowd. Yeah. You carry on with your life. I'm nothing to you but air. That is all I want. I'm headstrong, larger than life. I'm finally right, just a stranger in a crowd. My solitary confinement, solitary excitement, roaming through these clothes. I love the warmth I feel in my bones. I love the sound of your voices. I'm fantasizing about it, walking with my head in the clouds, just a stranger in a crowd. Yeah. Carry on with your life. I'm nothing to you but air. That is all I want. I'm headstrong, larger than life. I'm finally right, just a stranger in a You carry on with your life. I'm nothing to you but air. And that is all I want. I loved it all along. My inside alive. I'm finally right, as a stranger in a crowd. You carry on with your life. I'm nothing to you but air. I'm still all that I want. I'm still hanging on. It's just my heart, as a stranger in a crowd. Helt nyt dansk fra Epoke, kalder de sig, og nummeret sådan er Stranger in a Crowd. Et nummer, der bliver released på de forskellige streamingsider her på mandag, men her fik vi en verdenspremiere, og mange tak for det, Epoke. Vi er rigtig stolte af at kunne få lov til at lave en vaskeægte verdenspremiere her på Radio Halsnæs og i Johns Blender. Vi fortsætter lidt i samme genre sammen med endnu en af inspirationskilderne for Epoke, nemlig Car Park North. Nummeret her, der hedder Best Day. Følg Epoke på Facebook, på Instagram, hvor de nu ellers er. Og send mig en sms med en, hvad tænker du om det her? På 42 44 19 19.